Hej, jeg vil lige vise jer, hvordan I kan installere den administrative Windows-klient til SmartTid. Hvis I går på nettet og finder siden support.smarttid.dk, så kommer I ind her, hvor I med fordel lige kunne søge på installation, og så finder den installation af SmartTid Windows-klient. Og der er så et link til selve klienten der, som vil downloade SmartTid-klienten. Og når den har gjort det, trykker vi på den. Og så kan det alt efter, hvad I har af antivirus og andet beskyttelsessoftware, komme sådan en pop-up lignende den her, hvor I så trykker på, i det her tilfælde, Run Program Anyway, fordi vi kører Norton. Jeg vælger næste. Så har I jeres mail fortsat, at I bliver oprettet, modtaget information om, hvad det er for en server, I skal tilslutte jer. Prøver jeg lige her at tilslutte mig som en kunde. smartsql04.smarttid.dk. Og jeg har også en bruger, der hedder st_, og aliasstop, og et password. Så kan jeg skrive navn på databasen hernede. I kan også trykke på den her browse-knap, så vil den slå op, og I kan vælge den. Selvom I kan se flere på listen, så har jeres bruger kun adgang til den ene. Så jeg vælger den database, trykker næste, siger installer, svarer ja til, at det har den lov til. Så kører den igennem og finish. Så ligger der ude på skrivebordet et ikon til SmartTid. Kan vi ikke lige se den her, men jeg starter den op. Og første gang I kommer ind i SmartTid, så vil den forsøge at tilslutte sig den her server, vi nu har bedt den om, med den bruger I nu havde. Og der skal I så lige sætte password ind næste gang, og så kan I vælge husk password, så spørger den ikke efter det fremadrettet.